i det grønne. Her på min metaldetektor, der kører jeg all metal mode. Og så hvis vi går ned i menuen her, og 2 baglæns, så har vi den her balancering, som man kan bruge sammen med all metal mode, hvor man ligesom stiller den grundtone, der er. Og der har jeg så fundet ud af, at når vi ligger her på -8, så er vi nogenlunde, så har vi lige en stille summe i baggrunden fra fliserne. Og så håber jeg, at det er nok til, at vi kan måske måle noget, hvis der er noget af de andre ting her. Så hvis vi kigger herop, så har jeg så min opstilling, og der har jeg så stablet en masse krystaller op. Og så har jeg så mit lille område her, som jeg har mærket af med de 2 ting i første omgang. Der er en streg her på kanten, og det er det område, som mit kamera derovre ser. Min Nikon, og der har vi, det står jo så video, kun på det sted der. Og så er der en nathue, og den nathue er lidt interessant, fordi det er min lydoptager. Der har vi en Zoom 1 H1, som er en ret god lydoptager, der tager næsten alle de kvaliteter, man kan ønske. Og så har jeg givet den en nathue på for at undgå vindstøj. Det kalder man også en dead cat, død kat, hvis man sådan snakker lidt fagsprog. Men nu må vi se, hvordan det går. Og så håber jeg ellers, at nu, hvor jeg har løftet det hele op i luften, så vil jeg få så lidt forstyrrelse som muligt for jorden, og jeg ved, at der ikke er nogen søm i det her bræt. De naturlige ting her, det tager vi først. Og det er det, jeg mener, det er sådan en ting, som måske er nemmere at finde i naturen. Så kan vi tage de specielle krystaller senere hen. Så lægger vi den herned i fotoområdet. Det er en ordentlig ting. Et gammelt horn, som jeg havde fundet. Og det lå faktisk i det hus, jeg købte. Så prøver vi at køre mod den her ind over her. Og se, om der sker noget. Der sker ikke ret meget. Det var den første. Nu må vi se, om det skrider frem, når vi kommer i gang. Så den her horn, den gør ikke noget. Så har vi sådan noget perlemors ting her. Og de er jo meget, meget fine. Kongekyllinger. Og ja, der er også en kongekylling. Hvis det er en af dem der suser. Så prøver vi de her standting og høre, om den har noget at sige. Desværre. Det var flisen nede på. Der er ikke. Så den næste ting. Vi prøver her. Ja. Det er fliserne. Den fanger fliserne. Det kan den godt lide. Det kan være, at der ligger nogle spejderhavl eller et eller andet dernede. Så kan vi se noget, som måske kunne give noget. Det var hematitten her. Det er jo i princippet komprimeret rust. Så de 2 her, det er hematitter. Og de ligger der og titter til hinanden. Når vi så scanner det her. Hematitter. De ligger der så fint.
når vi scanner de her hematitter. Så giver de faktisk 99. Det vil sige, hvis man er ude på jagt og finder 99, så kan man jo finde hematit, som er sådan en lille sort sag her. Så må vi videre, inden at det bliver mørkt her. Det kan jo tage noget tid at lave det så. Det var hematitten. Så har vi nogle kalksten her. Og det er politten. Og så er det almindelig skivekridt, som er sådan cirka det samme materiale. I hovedlitten der så indlejner af nogle andre mørke ting, som man kan slå op, hvis man er meget interesseret. Det kunne jeg finde på at gøre senere. Men så prøver vi at scanne den og se, hvad det siger. Det siger i hvert fald ingenting. Så der var ikke noget billede her. Det eneste jeg kan se, det er en masse reflekser. Agaten kan jo findes i alle mulige størrelser, men det er typisk, at den går inde i sådan en kapsel af noget andet sten. Så når vi har sådan en agat, der er indkapslet, så er det en geode. Geo for jord, geode. Nu vil jeg så prøve lige at lave en måling på den og se om vi kan få nogle tal. Så nu svinger jeg henover her, og der er ikke noget liv i den. Så ved vi det. Så kan vi kigge på kalcitten, som er interessant på den måde, at den kan have rigtig mange forskellige farver. Sådan en kalcit her. Den gule, det er en citronkalcit. Så er der en ferskenkalcit. Og det ved jeg ikke, en grøn kalcit, tror jeg bare den hedder. Og så her bagerst, der har vi så en blå kalcit. Nu skal vi have den lagt pænt ind på mængden her. Så. Men det er jo sådan set den samme type sten hele vejen igennem. Og derfor kan man så også forvente, at de alle sammen giver det samme signal, hvis det giver noget. Godt. Vi prøver at svinge over kalcitten og se, der er ikke så meget sjov ved det. Det næste, jeg vil prøve at kigge på, det er jo øjne. Det er sådan, at der er forskellige sten, som kaldes øjne, fordi de har en lavdelsstruktur. Og jeg putter nok noget mere information på, men de her øjne, de har... det er jo selvfølgelig samme materiale. Nogle er lyse, og nogle er mørke. Og tigerøje, det er den her brune. Og den her okseøje. Man kunne håbe på, at der var noget, der hed katteøje, men den tager vi ikke med her. Fordi den giver nok heller ikke noget. Men hvis der er en skrue i, så kan vi se her, om der er noget. Der er faktisk et signal. Det giver 99. Det er jo meget interessant.
Så det vil sige, hvis der er tigerøjne ude et sted, hvor I render rundt og søger, så er der en lille chance for, at I kan få dem frem som en 99'er. Det er jo lidt interessant. Så samler vi det sammen og smider over her på lager. En lille sjov ting her. Det var også noget, som jeg havde fundet, fordi dem jeg købte huset af, de samlede også på sådan noget stenting her. Og de havde en lille pose med småting. Og en af de her, det er faktisk forstenet træ. Så vi prøver at se, om der er liv i det forstenede træ. Så prøver vi en gang at komme herned, sådan så vi kan scanne og se, hvad der sker. Så kommer vi ind over her. Der er ikke mere liv tilbage i det. Så det er sådan, som det er. Vi kan tage en gammel kending. Det er bjergkrystallen. Nu er der jo det interessante ved kvarts bjergkrystal, at det jo er blevet brugt i elektronik igennem tiderne. Fordi det har nogle egenskaber med, at når der kommer strøm igennem, så begynder det at svinge og holde nogle bestemte frekvenser. Så man bruger krystallen der til at lave en bestemt frekvens til et radiosignal. Så har vi her kvarts, og det interessante ved kvartsen, det er jo det elektriske. Så nu prøver vi her at få et signal fra den. Og der er ikke nogen variation fra metaldetektoren. Det er jo sådan noget andet. Det næste levende billede af den døde gris, det kan blive en gang glimmer. For det er jo glimmerne deromkring. Glimmer, det er sådan en spøjs ting, som ligger i meget tynde flager, og faktisk er meget nemt skætter af. Men så har det sådan nogle refleks egenskaber, som gør det interessant. Nu går vi lige helt tæt på her og scanner ind over. Der er en lille smule. Men det er mest træer, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men der var ikke sådan rigtig noget signal der. Det næste her er en sandrose. Og det er en lidt sjov sten, fordi det er sådan noget krystal, der vokser i det her mønster. Og det er jo lidt specielt at se på. Nu skal vi se, om rosen den også blomstrer lydmæssigt. Og vi kaster ja, det er bare pil. Når vi kaster vores scanner ind over her. Godt. Den vi har her, det er en sandrose, som der skrevet står. Og nu prøver vi så at se, om vi kan få et billede af, om den rent faktisk
jeg er helt nede og rører, så sker der ikke noget. Så det er jo sådan den her. Så har vi en tyrkis-sten, som hedder tyrkis, og når den ilter, så bliver den lysegrøn i stedet for. Men hvis jeg havde knækket et stykke af den, så ville den være tyrkis. Og nu har vi fået en dejlig sol ind her. Så nu bliver det endnu mere spændende, om kameraet kan finde ud af det. Vi scanner det også. Det her er jo sådan lidt eksperimentsagtigt. Men sådan er jeg også. Meget henover. Man skal faktisk passe på med at rengøre den, fordi det her tyrkis, det er usundt og røre ved. Så prøver vi her at scanne den en gang. Og der er ikke meget liv i det. Okay. Så starter vi en optagelse igen. Ja, jeg ved ikke, hvor meget der er gået tabt. Men det må vi jo så se. Rhodochrositten her, den er jo faktisk lidt speciel. Fordi det er et eller andet, der hedder manganspat. Og hvis man så får spat af det, så kan jeg godt forstå det. Så nu prøver vi så at se, om den vil reagere på scanningen. Sådan her. Sender vi på bilen, så har vi rhodochrositten der. Og det der piver i baggrunden, det er bare en mulighed, der ligger på flisserne. Godt. Og så prøver vi at se om vi kan få nogle tal. Her. Det kan vi ikke. Så der er ikke meget sjov i den. Så den næste her, det er så en citrin. Og det er den gule her, den gule ende af citrinen. Den sætter sig på bjergkrystal. Men det er fordi, der er nogle andre mineraler inde i citrinen, som gør, at den får en anden farve. Det er citrinen, det er jo kvarts, som indeholder jern. Så nu er vi over i noget af det sjove. Så prøver vi at finde scannerudstyret her. Og så se om jeg kan holde den i munden her. Godt. Det er en citrin. En citrin. Den indeholder jern i det gule område der, så det er kvarts med jern i, og det giver så en misfarvning, som er meget pæn og nyttig. Så nu går vi lidt ned og ser, om vi får en fokus, og så scanner vi en gang. Og der var ikke meget liv. Så synes jeg, at vi skal kigge på en obsidian. Bare for fordi den er så køn. Obsidianen her, den har jo den marksten med de her hvide skygger i. Og jeg ved ikke præcis, hvad den laver, men det skriver jeg. Når jeg laver videoen, så går jeg lige ind og prøver med at finde noget information om de forskellige sten, så det ikke bliver for kedeligt med det. Godt. Skal jeg lige have mobilen? Ja, det er pil du bare. Så. Okay. Så siger vi her, vi skal se skærmen. Sådan der. Det var så en obsidian. Og jeg prøver at se lige at finde ud af, hvad det er for noget stats, fordi ja. Kan jeg få en skærmbillede her? Tak. Så går vi ned og scanner.
Der er ikke rigtig noget liv. Nå. Så er vi også ved at være der. Så har vi en af de flotte sten her, som har den fineste mystiske farve. En pyrit. Og hvis I ser her, den har den fineste lilla farve, eller hvad man kan kalde den. Det hedder sikkert nogle meget, meget spændende, hvis man er specialist i farver. Men det er jeg ikke sådan rigtigt. Jeg er ikke specialist i noget som helst. Jeg går sådan efter som livet kører, så tager jeg det lidt af gangen. Det var pyritten. Og så går vi ned og scanner den. Og der er ikke noget liv i det. Ja, det er godt med dig, ven. Så har vi en her, som er rigtig flot. Det ligner sådan et fotografi af et landskab. Og det er sådan et spis. Og det købte jeg simpelthen bare fordi den var så flot. Så nu kan vi se, om den har nogle andre kvaliteter end at være flot. Så. Godt. Så vi skal herned og se, det er en jaspis. Sådan der. Så skal vi ned og kigge på, det er en jaspis, den her. Den er meget, meget fin landskabssten. Og så prøver vi at scanne her, se om den har nogle kvaliteter. Først lægger vi lidt ned i gang. Sådan her. Se, den har heller ikke nogen elektriske kvaliteter, som scanneren kan finde. Så kommer vi til min favoritsten. Og den ser slet ikke ud, som I kender den. Men faktisk, så er det en meget interessant sten, fordi det er noget, som næsten alle har haft fat i. Måske uden at vide det. Det er slibesten. Det her fantastisk flotte krystal, det bliver brugt til at lave slibesten af. Man knuser det i meget fint pulver, og så lægger man det ind i en materiale, som holder fast på det. Og så alle de små krystaller er så skarpe, så man kan slive knive med dem. Næste efter diamant, så er det her slibesten det hårdeste metal, der findes. Og her kan vi lige se en af de små krystaller her, som de ligger i flager med nogle nærmest sekskantede mønstre. Og når man kommer tæt på, så spejler den alle regnbuens farver. Og når man kigger igennem den med lys i, så er den flotteste himmelblå. Og det er min yndlingssten, derfor kom den til sidst. Og nu må vi se, om der er andet liv i den, end jeg synes, det er så dejligt. Den hedder også, og nu tager vi mobilvideo, den her slibesten, som er så fantastisk. Den hedder også siliciumkarbid eller carborundum, og så har den et navn mere, når den bliver brugt som smykkesten. Og det kan jeg ikke huske nu, men det skal jeg nok finde til jer. Men den er desværre også ret passiv elektrisk. Og mobilen kan heller ikke skifte op. Den er også passiv elektrisk. Nå, det var sådan set. Nu er vi igennem bunken, så vil jeg takke for i dag. Og jeg håber, at der er nogen, der har fået noget ud af det. Men helt generelt kan man sige, at en metaldetektor, den er måske ikke fantastisk til at finde krystaller og den slags, men den er stadigvæk meget god til metaller og mulige andre ting. Så derfor kan vi godt bruge den alligevel. Fortsæt god aften.
eller hvornår I nu ser det her.